Hvorfor skulle jeg sige det, jeg var fuld? Fordi jeg gerne vil vide det. Nå, men det var en, der hed Camilla, altså hvorfor ligger du så meget i det? Okay, så prøver vi lige igen. Hvorfor gjorde du det? Fordi jeg var til en fest, og fordi jeg var stiv, og fordi vi alligevel ikke laver noget som helst herhjemme. Og hvad fanden er det for en grundlag her? Så hvis jeg er fuld, hver gang jeg er fuld, så skal jeg gå ud og knippe med alle drenge i hele verden. Det er sgu da fordi, du ved, du har gjort noget galt. Det er bare en dårlig undskyldning. Hvad skal jeg bruge det til? Det siger du sgu da kun. Du siger kun, du er stiv, fordi du ikke ved, fordi du godt ved, du har gjort noget galt. Det er jo kun derfor, du bruger det. Du ved godt, du har gjort noget galt. Du ved bare ikke, hvad du skal sige, og du er flov over det. Du kan ikke bruge det som en undskyldning, fordi du er stiv. Det er man sgu da hele tiden. Det giver sgu da ikke ret til at gå ud og knippe med andre piger. Du har ikke noget at sige, eller hvad? Bare jeg har været fuld, Ja, det er flot. Ved du hvad, jeg gider ikke det her mere, så du kan gå. Skrid med dig, jeg gider ikke se på dig. Store idiot. Ud! Nu går du fandme. Det med din store idiot, mand. Fandme også lige til at lukke op og skide. Gå med dig! Fuck. Damn. Hej Jens, det er Sille. Trine har været ude gå i lang tid, og hun er ikke kommet hjem endnu, så jeg er rimelig nervøs for hende. Noget lort, man. Hun må ud og gå ved Darup, og det er lang tid siden, så